navn er Katrine, og jeg vil gerne anbefale Radio Silence. Rigtig god og realistisk. Den er meget realistisk. Det er blandt andet der med, at du kan relatere meget til hovedpersonen. Og ja. Det handler om Frances Janvier, der er den her perfekte pige. Og alle regner, hun kommer ind til et godt college og får et godt job. Men hun er også en kæmpe stor fan af den her podcast. Og der sker nogle ting, som hun begynder at sætte spørgsmålstegn ved, om alt det, hun har sat sig selv op til i livet, egentlig er det, hun rent faktisk har lyst til. Det er en rigtig god bog, der er skrevet af Alice Oseman, som er den samme forfatter, der har skrevet Heartstopper. Den er virkelig god at læse til yngre børn og teenager, da alle karaktererne er meget relaterbare, og de bringer nogle vigtige emner op.